Der er topkamp i Nordsjælland, men der er ret mange point mellem Nordsjælland og Hobro, og det hul kan jo altså blive endnu større, hvis hjemmeholdet vinder her den sidste kamp inden juleferien. Der har været masser af mål, Emil, i Nordsjælland her de sidste par uger. Fortsætter målfest. I de sidste par uger? Hele sæsonen. De sidste mange måneder. Ja, de sidste mange år måske. Ja. Fortsætter med underholdning. Og det er begge ender. Altså, deres offensiv er jo decideret sprudlende, og nu har de så fået den her raket på venstrefløjen, Amon, til at gøre den endnu farligere. Det så altså, de havde gemt væk her i foråret, og så lige pludselig så? Ja, jeg tror heller ikke, at Peter Ankersen havde hørt om ham, før han stod over for ham i parken i søndags. Men som sagt, mål i begge ender, og det kunne meget vel blive tilfældet her. Jeg ser Nordsjælland, selvom de tabte 0-4 senest mod Hobro, så ser jeg dem som klar favorit. Det er et bedre hold end Hobro. De skal slutte året godt af. Et sensationelt godt efterår, de har haft. Ja. De kommer til at vinde, men de kommer også til at lukke mål ind. Det giver altså odds 3 på, at hjemmeholdet vinder, og begge hold scorer. Det er godt betalt. Hvad siger du her? Jeg siger, at FC Nordsjælland de fører stensikkert 4-1, cirka 10 minutter før tid. Så får de straffespark, og så kommer MT Liga frem. Fordi han bliver kaldt frem, fordi den 37-årige anfører, han takker af. Han får lov at sparke straffesparket, scorer kampens sidste mål, odds 25. Bum. Og det behøver altså ikke stå 4-1, for at han får lov at sparke straffe. Det gør det ikke, men det gør det. Det er fint. Det er fint for mig. Jeg er knap så grådet i mit også, men jeg har også kigget på en målscore. For der er også en anden spiller, der takker af her i weekenden. Det er nemlig topscorer Emiliano Marcondes. Han skal jo til Brentford i England. Og mon ikke, han siger farvel til Superligaen og Farm Arena med endnu en scoring. Og så er stadigvæk lige omkring 2. Sidder du og fedter den af med 1,93? Nu er jeg lige smidt 25 på bordet. Man kan bare kombinere dem, så er vi oppe i næsten 50. Jamen, jeg fitter en Marcondes-scoring, så håber jeg for dig og for MT Liga, at han får sagt vel med bravur, og du også får en god gevinst der. Som satser altså på en underholdende sidste kamp her i efteråret oppe i Farum, når Hobro gæster Farum Park.